Sony var naturligvis også stærkt repræsenteret på NAB, og Danmark kom for alvor på landkortet, da de på pressemødet fortalte om TV2 Østjyllands investering i Sonys Sonaps redigeringsplatform, og øh, det optiske disk lagringssystem, som øh, der er tilknyttet. Alt i alt må man sige, at øh, Sonys fokus var meget IP-baseret på NAB, og øh, Sony's IP Live Production System blev demonstreret i Uit, og det er blandt andet sat op, hvor man via to IP-forbindelser kunne afbryde den ene og se, om systemet selv kunne finde ud af at skifte over til det, der virkede. Og det må man sige, det fungerede fuldstændig smoothly. Ingen udfald eller noget som helst. Og der er nu over 30 leverandører, som supporterer Sony's IP-løsning. Og det er jo interessant, fordi broadcaster, som ønsker at skippe SD og indføre IP-infrastruktur i stedet for. Øh, og det kræver jo, at alle de her apparater kan tale sammen. Så en ting er, at systemet er måske smart tænkt, men det er lige så vigtigt, at hele industrien bakker op. Og øh, det bliver meget spændende at følge det her nye apparat og øh, hvad der sker på switch-området, når vi snakker IP. For en af fordelene er jo, at øh, du med et IP-kabel kan flytte 4K-materialer rundt i din, uh, produktions, uh, dit produktionsmiljø, hvor du i dag hvis du skal køre 4K, jamen, så hedder det 4 gange SDI. og det er lidt uh, en udfordring. Så IP er helt klart interessant, når vi snakker 4K og fremtidens uh, produktionsformer. Sony viste også deres nye HDC 4300K studiekamera. Og det er en helt ny sensor på 2 to tredjedel tommer. Det har b 4 bajonet og det har præcis samme styring som de eksisterende hdc 2000 serie produkter Det vil sige, at det kan integreres i et eksisterende studiesetup setup uden større udfordringer, og så kan det skyde 4K eller HD, eller hvad man nu måtte ønske. Kameraet skulle opfylde i 20 er bt 2020 -20 standarden og det betyder altså, at den kan håndtere rigtig mange farver, høje frame rates og hvad der ellers måtte være anbefalinger i den specifikation. Så det er ret interessant for dem, der arbejder med studiekameraer.